Jeg har brug for penge, ligesom så mange, der bruger for penge her også. I skal bare vide, I splitter befolkningen med de her splids-ting her. Hvad man ikke har skulle gå og høre på med alle mulige, der ikke kunne få og fik alt muligt. Ikke bare med os, men også, når man sidder og hører de der samtaler ude på de her sådan lidt sådan, kvarterer, hvor folk ikke har det så godt, eller hvad det var i København for eksempel, ikke? At der var sådan lidt mere sådan, folk med sådan lidt mere sådan partipolitiske interesser, sådan, som sad derude i haven og sagde, at dem, der ikke fik noget, og dem, der fik noget og sådan noget. Og det handlede om nogle bestemte grupperinger og sådan noget. Det var utåligt at høre på dem! Ja, der er rigtig mange, der har brug for den her kompensation her. Og tak! Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi at det vil jeg gerne, fordi at man skal også kunne tage imod. Er der nogen, der kan stille sig til ansvar for, at man ikke skal, alle de her mennesker, der har det rigtig dårligt, inklusive en selv, at de ikke bliver alt for misundelige på hinanden, så tilværelsen bliver endnu mere utålelig. Så tusind tak, fordi jeg vil nemlig også gerne have fred. Og selvom det ikke lige nu virker sådan. Tak.